Hey! Velkommen til YouTube! Ja, yeah, lige præcis! Thank you for noticing this notice. Your noticing of this notice has been notified. Noticed. Det fede af det hele, det er. Hvis min slankekur virker, nu er jeg large. Det er sjovt det hele. Jeg havde en golfetter engang. Det ved jeg. Og jeg prøvede at sætte to kasser sodavand inden. Glem det. Jo, hvis du skiller den ad og lader den ligge og rulle, ja, ja. Så kan det lade sig gøre. Så kan det lade sig gøre. Men den har så sindssygt mange detaljer, og du bliver bare aldrig fucking glad. Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. Hola amigos und amigas. Velkommen til en ny en her for yours truly Team Loud and Proud. Og den her, yeah, nu gehen wir nach Deutschland. Ja, Annika, vi fahren nu. Okay. Ja, okay. Lige pludselig, ind fra højre af, finder vi ud af, at der er træf i Tyskland. Hvad hedder det? Og at Car Community Aabenraa, de deltager. Så bliver vi sådan lidt, prøv lige vent, hvorfor deltager vi ikke sammen med Car Community Aabenraa? For vi laver alt for lidt med Car Community Aabenraa. Så det her, det var en oplagt mulighed for at sige, fuck det, så laver vi fandme også noget med Car Community Aabenraa. Så nu er vi på vej til det tyske. Nærmere bestemt en eller anden by, jeg har glemt, hvad hedder. Dækken. Ja, jeg ved ikke, hvordan siger man ad med to prik over? Det må være noget A-lyd. Så er det dækken. Dækken. Fordi det der, det er A med, jeg prikker til G-hjelden. Ja. Hvad end det hedder, er vi i hvert fald på vej til. Så ved I godt, traditionen tro, så skal I med. Så lean the fuck back. Og join os på endnu et lille eventyr, som vi tager jer med. Og det er lige fra, hvor I sidder lige nu, og hvor vi der I sidder foran computeren, eller har man måske var skide. Det kan sagtens være nogen, der har taget, taget sin telefon med på lettet. Det gør jeg til. Ja, gør du ikke? Ser du, Team Loud and Proud, når du er derude? Selv, mand. Nå, jamen det er stort, mand. Hvor end I laver, prøv at gå i kommentarfeltet og sige, hvordan I, hvor sidder du lige nu og ser den her? Det vil vi gerne høre i kommentarfeltet til den her video. Og så ellers bare husk at give noget kærlighed til de sponsorer, som står lige der, som er med til at støtte yours truly til at gøre alt det fis, vi render og laver. Så hvis jeg alligevel skal have noget inde på bilstereo eller hvad hedder sådan noget auto detailing eller et eller andet lort, hvorfor så ikke købe det fra det samarbejdspartner vi har, som vi står på mål for, er de skarpeste i branchen. Så venner, here we fucking go. Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me, I'm imprinted on your heart. I swear, at times you make me angry, but I know that det burde være lige nu, eller? Ja, det gør det. Det burde bare tage sjovt. Nå, men hvor er den? Ja. Man kan ikke ramme rundt herude med den der. Okay, hun slår hjertet hårdt med den der. Vi har, like, 4 minutter. Så skal vi løbe, eller? Nej, vi skal ikke, men vi kan godt nå at hive et eller andet for den der café-ting. Vi er lige derinde og hente mad. Vi skal fandme til træf i Tyskland. Jamen, jeg tror, der er givet grønt lys til, at vi hopper i bilerne og ruller videre. Hvor er Sjalte? Han står og kæmper. Hvor kommer Sjalte ud? Hvad gør han? Han står og kæmper. Nå, han er først. Men vi har ikke meget op til trækken. Det er hul. Den er sat af. Lad os gå meget til. Hvor ligger den af bilen? Vigga! Ja, Martin, nu køber I alle mulige fine, fine sandwich. Jeg klarer sådan en lille pose brød her. Bop, bop. Og er det det tørhøjere? Nej.
Hej. Og har vi en hård ost. Og upti snupti. En køremad. Tak skal du have, Martin. Sådan gør man det. Ikke af jeres fine, fine sandwich. Brød og ost. Didn't think you would ever believe in me. Now I see you colors, now they're in my dreams. Do I need a touch or do I just need sleep? Cause I've been up for almost 3 weeks. Oh, you think you got to me. All you did was use me round and round. We go. Stehen bis Montag früh. Montag? Montag. Montag. Bis Montag früh. Um 6 Montag. Da fährst du. So, kann ich hier parkieren hier? Und bleib 2 Tage hier. Nein, nein, nein. Für 2 Stunden oder so. Ach, ist kein Problem. Ah, vielen Dank, mein Freund. Nein, wir gehen. Bye. Hi. Viel Spaß. Nå, min ankommet til træf. Og jeg tror endelig, vi alle sammen, og jeg kan se godt, at han kører sig alt rundt. Men ellers har vi alle sammen fundet et sted at holde. Fandme lækkert. Vi har fået snakket meget lidt smule tysk. Hold nu kæft, mand. Der er mange mennesker. Der er kraftedt mange mennesker. Men der er fed stemning, synes jeg. Ja, det virker det faktisk til. Ja. Jeg tror bare, at Peter han var bare ikke like 2 meter længere af afgørelse. Jamen, det kan han ikke komme ud. Nej, hvis han nu læser Sofie af. Ja, men så kan ham i ramen ikke komme ind. Det er en fucking fed. Prøv lige at høre den der. Jeg står V6. Det tror jeg ikke, Svein. Nej, det tror jeg nemlig heller ikke. Det er nok, det er nok. Nu kommer 2 søgge, Martin. Hej! Hallo! Hej Martin. Hej Peter. Hej Gordon. Og med det kan man nok sige herzlich willkommen auf Deutschland. Den har jeg også lavet. Ja, okay. Velkommen til et træf, der i hvert fald er noget, der minder om 46 gange større, end hvad jeg havde regnet med, det ville være. Og bare lige for at fejre, hvor stort det egentlig er, så I kan få syn for sagen. Så tager vi jer lige nu og kaster jer højt op i luften, og så kan I lige prøve at se det her sted fra oven. Tjum, afsted med jer.
Humans, what have you learned? Nå, jeg tager jer lige med herud på en vlogging-runde på scenen. Hallo! For lige at prøve at vise jer, hvor stort det her det faktisk er. Den der har vi lige set. Prøv at se alle de 90'er børn, der går rundt og kigger. Går. Så old school. Det der, det er flasken fedt. Det er fucking jordbær, mand. Det er fordi, bror, det der med at gå rundt og kigge til træf, det er så old school, mand. I fatter det ikke? Det her, det er det nye, det er det nye, mand. Køb jer en el-scooter. Hej Gordon, er du i gang med arbejde, eller? Skal du have et lift? Der er sådan nogle sådan okay habile kasser. Både motorcykler og biler og trucks. Ja, det er helt vanvittigt. Det er fucking sindssygt, det her. Altså, det er ikke sindssygt, eller Sverige standard. De er ikke fulde, men... og de er ikke stive, og de er ikke helt væk på alt muligt pis og lort. Nej, jeg mærker kun godt humør. Ædruelighed. Ja. Til gengæld er her, altså du ved, sindssygt fede biler. Hvor holder. Sverige var mere sådan, du ved, rad sindssygt. Prøv at se, hvad vi holder her, ikke også? Og hvordan sidder holder amerikanere biler? Det er fuldstændig vanvittigt. Det er fucking sindssygt det sted her. Det, altså, det er jo millionbiler, der er her lige nu. Ja, bare lige for at sige det. Hey, hey. Har du allerede givet op på live, eller hvad? Ja. Du er slet ikke hardcore nok til det game her. Slet ikke. Du er for gammel, lad da for helvede ungdommen tage over. Prøv at de kan livestream 4,5 timer, mand, uden at hovedet og vokse. Er det rigtigt? Lover dig, det er ungdommen, mand. Altså, det er lover det. Jamen, så gør vi det. De er jo ikke til at styre. Lige om lidt, så får du den. Men min venindes datter, hun har Instagram, ikke? Hun har haft et halvt år eller sådan noget. Jeg tror, hun har 845 videoer. Du ved, hvor man er sådan, så meget har du bare ikke på hjertet. Nu stopper du. Hey! Velkommen til YouTube! Ja, yeah, lige præcis! Blev der kald? I know it's not quite the weather for it right now, but... Yeah. And there's the guy in the... YouTube-kanal Nordic Motor Show, der har en gave til os. I large? I large. Yeah. We need to find somebody that can... It's American oversized, so maybe... Yeah, but I'm Jamaican oversized. Okay. I'm Danish oversized. 4XL, please. Som Peter han lige siger, så er det vores nye YouTube-venner, som har givet os en gave. Interesting. Og den prøver Peter simpelthen lige her. Det fede af det hele, det er, hvis min slankekur virker, nu er jeg en large. Det er sjovt, det hele. Du ser faktisk mere trimmet ud i den. 4XL was yesterday. Ja, ja. It's a fun cool shirt. Ja. Fordi så har din på ryggen, der er det jo, det er fedt, det der. Der er det så med Koksbro logo. Stort på ryggen. Ja, det er lige præcis. Fedt. Looks fucking good. Yeah, it's the same in the hoodie. Ja, yeah, ja, yeah, exactly. That's fucking great. Har vi caps med?
Nej. Ja, jo, vi har. Jo, vi har sgu. Prøv lige, we also have a present for you. Oh. Ja, yeah, tak. Yeah, nice. Yeah. Oh. Thank you. Cool. Har vi ikke over på lige tage en nøglering? Altså, jeg siger det bare, venner. Det er sådan, kærligheden den spreder sig. Ja, lige præcis. Share the love and gifts. Lige præcis. Jeg vil sige. Ja, 100, mand. Nice. Rocker den, man. Det er fucking cool, guys. Vi er i gang med at give hinanden gaver. Vi er ved at kommunikere med andre lande. Ja. No? Yeah, there. There we go. And you can invite Nordic Motor Show. BMW-problem. Deshalb steht auf der Bremse. Kein Wunder, dass das ist. Oh, fuck it. Det var sødt. Lastbiler prøver at bakke ud af pladsen imellem alt det her kaos, og politiet står og guider og hjælper. Men det er lidt svært. Jeg siger bare godt, det ikke er mig. Okay, så han skal ikke bare bakke ud herfra, han skal også bakke ind i en rundkørsel. Det er fandme godt kørt lastbil, det vil jeg give ham. Og det er så lige præcis sådan her. Ja, det var det også, men som jeg mener, en autotrailer skal males. Ja, det er det der Betsy eller noget. Det er jo skudt nok med at riste den. Ja, lige præcis. Det er altså fedt nok. Vi har lige sat vores kære fotograf Sofie i gang med at lave et helt billedalbum til Facebook til jer. Hvad hedder det? Med skudt med telefon. Fordi det er jo det, man kalder en Vester Company finde. Ja, det er jo Vester Company. Hvad hedder det? Inspirere. Hvad hedder det? Vlogging havde han kaldt det. Det er altså også fedt nok med sådan en god klassisk Jetta. Og så i farven, creme. Men det, jeg så synes er lidt fedt, det er hattehylden. Men for det første, så er der med, at man lagt nogle højtaler i hattehylden. Men tjek lige nakkestøtterne. Hvor mange opladte batterier har vi tilbage? Ja, lugter lidt af, at det godt kunne være noget 4x4 Golf 2. Hvis man sidder op på bremser og hjulmontering. Jeg har en lille mavefornemmelse, og den er pt. Ubekræftet, men... At det godt kunne være noget G60 Rally? Nej. Jeg tror nærmere, at der er sat undervogn på fra en Golf 3 VR6 og eventuelt komplet drivline. Så det er en Golf 2 VR6'er. Det kunne også være muligt. Gennemføre. Jeg har været nu i officiel eingetragen. Det er en grund til, at jeg har været der skærmen på. Det er fordi, at hende i USA, så ved jeg sådan en rabbit. Er det rigtigt? Ja. Nå, det forklarer en del. Og så er der jo værn, hvis man ikke gider høre på dem på bagsædet. Ikke at der kan være nogen på bagsædet. Prøv at lægge mærke til benpladsen dernede. Nå, men der kan være olie.
præcis som der bør skal i en VW. Ja, enig. En Golf 1'er, og det her det kan Peter bevidne, har verdens mest ubrugelige bagagerum. Ja. Som i ikke eksisterende. Jeg vil sige det sådan. Jeg havde en Golf 1'er en gang. Det ved jeg. Og jeg prøvede at sætte to kasser sodavand ind. Glem det. Jo, hvis du skiller den ad og lader dem ligge og rulle, ja, ja. Så kan det lade sig gøre. Så kan det lade sig gøre. Og nej, du kan ikke tage en flaske Baldur og sætte ind. Glem det. Aldrig. Is it your car? Yeah. The hood, is that fiberglass? No. No. Normal metal. It's normal metal? Yeah. Okay, so it's not a Lupo 3L? No. Okay. 1.4 TDI. Ah. Ej, og sådan en åben her. Det vidste faktisk ikke, man kunne få dem i. Men det der, det var hård nok. Men det han så fortæller, det er, at det er ikke en 3L'er, det er en almindelig 1.4. Og fordi det ikke er en 3L'er, så er det ikke en magnesiummotorhjelm. Så er vi ikke så overrasket over, man kan lave det der. Men det er stadigvæk håndværk. Så det er måden, man forlænger motorhjelmen på. Man tager en, som ikke er fra en 3L'er. Ja. Så hvis man har en 3L'er, og man hedder Pernille eller Laura, og man gerne vil have galøjne eller bøseblik, eller hvad fanden mad ejes, og hvad det ellers kan hedde, no fear øjne, så kan man altså købe motorhjelmen fra en 1.4, som er en normal jernmotorhjelm, metalmotorhjelm, og så forlænge. Og nu hvor jeg alligevel lige har det her med at bygge galøjne på ting, så skal man lade være med at gøre det sådan her. For det var her, jeg også bare tidligere. Det er fedt lavet det der med lige at bakke ind under traileren for at vise, hvor lav den egentlig er. How low can you go? How low can you go? Det er altså fedt. Og jeg er ret sikker på, at jeg nu kigger på en F30'er, tror jeg de hedder, som også var til Carsten Coffee, for det var der, jeg komplimenterede de J11-fælde. Ja, det er faktisk en røvbladet farve. Det er en super fed farve. Og så var det, at jeg gjorde et nummer ud af og prale med, at mine havde langt mere konkav end dem, der har. Ægte police cruiser. Ford Crown Victoria. Det var det, den var. Vi vil gerne have vist den, men kameraet vil forkerte vej. Det er altså, det er fucking gennemført antisocial. Det er fedt nok. Det ser altså hård ud, og de lygter der, det er altså også det ser altså også galt ud, det der. Og så kører man jo igen en 8,5 i J11, og det er en smagsag. Det er en smagsag. Jeg elsker J11-fælde, men noget af det bedste, jeg har gjort for mig selv, det var at få mine lakeret. Ja. Fordi i sort, nu det fede det er, at dem her, de er faktisk mat sort. Ja, de er i hvert fald mat. Ja, måske de er faktisk ikke helt sort. Men det fede er, at når der kommer noget farve på, så kan du meget mere se detaljerne i dem. Ja. Og så har de jo valgt her at gå efter en 8,5 på forakslen med en ret høj ET, og derfor får du faktisk ingen concave i den. Men det er jo for, at de kan få den så langt ned. Lige for den er eddermame lav, den der. Hvis den er static, og det er den, står jeg for kæft, for jeg er dum, mand. Hvis den er static, som den bestemt er, så er det kraftedermame frisk at køre med. Til gengæld, den der er fucking glad, fordi du ikke ser ret mange af dem. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har lyst til at sige, at det er en Pontiac. Det er sjovt, for jeg skulle lige til at kalde det en Ford Probe, men det er jeg ret sikker på, at det ikke er. Har du styr på den? Har du ved at kigge i alt min kris? Så det der med, jeg lige sagde, det var en Pontiac, det klipper vi bare lige ud. Det er en Toyota Sora, som jeg på ingen tænkelig måde kan udtale. Modtaget. Så JDM. Ja tak. E30'eren. Det der er så vildt ved E30'eren, det er, du skal nys på den. Så har ser den bare gal ud. Vi kører kamper på foraksen. Vi kører med center lock. Det vil sige, at den er bygget om til, at den har Formel 1-style. Ja. Ej, det er den, har den så ikke, men det er sødt. Look alike. Den har de centerkapsler, som jeg også havde på min Mitsubishi Galan. I Smith Space. Nej, i Keskin KT4'eren. Hvilket er rigtig, rigtig surt, for sådan en kapsel koster en milliard. Og vi kører 280 mm momorat. Det er fis. Vi kører half cage. Med brændslukker. Jeg kan lige så godt sige. Alt det der med at køre bur i bilen, ikke? Det er fedt nok. Jeg vil blive pisstræt af det. Til gengæld så synes jeg faktisk lidt, at måden at sele... Ja. Fordi jeg troede egentlig, at H-sælerne de kørte på bagsælerne, men det gør de faktisk ikke. De går ned bag ved sædet. Jeg er ret sikker på, at de kører på bagsælen, ja. Det er jeg også ret sikker på. Det er bagsælen, der er klikket i dem. Ja, jo, det kan sgu godt være. Lidt sjov måde at lave H-sæler på. Men det er der en måde. Hvis det virker. Ja, det gør det vel. Og så sagde man chef, og så sagde man ja.
Hvad? Det er Peter, der går rundt og er mega pust. Og jeg synes faktisk fældende. Ja. Ej, nej, nej, nej. Det er det, der gør den fed, ja. Det er altså... Det er fedt nok. Ja, du kan, og du kan også hente træpiller i den og alt muligt. Nå, lad os lige kigge på den her Subaru herover. Hvad er det med de der J11'erne? J11'erne igen. Men her får du konkaven. Ja, ja. Og så noget skrigende farve. Jeg føler mig helt hjemme. Det er sjovt, ikke? Det er mere eller mindre den farve, jeg gerne vil have på min fælge. Det er altså hård nok. Det kan jeg godt følge dig i. Den der signal orange der, den kan... Den skriger til himlen. Og det gør den bare. Det er altså fedt. Og tåle det, så er det Alma og den der. Og den der. Og så bare lige for at gøre pikken hurra, inden vi bevæger os videre. Tjek lige lagdagen. Ja, på Gotti. På Gotti. Som det skal være. For helvede, hvor er den fed. Altså, open air, ej. Skulle jeg bytte Alma lige her nu, så bliver det den der. Helt enig. Helt enig. Bare fordi, den der vil jeg rent faktisk også kunne køre roadtrip i. Brændt og budget måske ikke. Fuck, den er fed, mand. Don't touch my Lada. Der hvad er det der for lille opfører, og hvorfor er jeg og det er ikke Sofie, jeg mener. Det er ikke engang en Jimny. Er det det fede, eller hvad, Peter? Det er en Corrado. Jeg har aldrig nogensinde været Corrado-fan. Aller. Jeg synes, de er røvfede. Hej, hej. Det er en super ting. Jeg er så vidt til den punkt, der er i Jimny. We are from the same YouTube channel. Team Loud and Proud. Okay. Lad dem bare. Giv mig ryggen her. I fotografier så rigtig en hænder. Så er der igen dømt Subaru. Og det må man fandme gerne, altså. Det er så chefvogn, det der. Det er kraftedme okay. Det er godkendt. Den her kørte jeg også forbi lige før, og det er altså... Og så på Passat stålfælge med Passat navkapsler. Det og, er fucking... Og gerne. Helt original, havde nær sagt. Det er vel også med liftkit. Den er vel ikke den her højde standard. Går jeg ikke ud fra. I bladfjederne, eller? Ja. Magnum PI. Magnum PI. Tester årsagen er det der. Ja. Åh, oh, jeg føler, det er en 348 eller sådan et eller andet. Mener du det? Ja. Den har det. Hvad hedder det? Sviserne for tester årsagen. Det er chok, hva'? Det er sympatisk. No redheads allowed. Peter, sorry. Peter, du må ikke være her. For helvede. Okay. Hvorfor mener jeg til, at jeg har hørt? Så er den vores andre, hvis du kommer. Ja, det er sådan noget andet der. Der er min Honda Civic ven, og den er bare hård. Ja, okay, så jeg tager den gule. Vi har selvfølgelig også lige Bombo B, men det her det er den type R, vi fulgte med hernede. Kan du huske dengang i din og min spæde ungdom, hvor Remus udstødninger var fede? Ja, ja. Så var der en der købte sig en Honda Civic type R. Ja. Der sidder tre Remus afgange på. Ja. Og der vil jeg sige, at hvis nogen sagde Remus til mig nu, så ville jeg grine dem op i ansigtet, hvis ikke lige jeg havde kørt bag den her. Ja, fordi de siger altså helt pænt. Det, på den rigtige bil. Ja. Problemet det var jo, at folk satte det jo på en Kadett E 1,3S og regnede med, at nu kommer den bare til at lyde som racerbil. Og så blev det lille brud i store rør. Du kan godt huske lige før, da du sagde, at folk de satte Remus på alt muligt latterligt. Ja. Ja. Hvorfor gør man det der? Ja, og det er så også der, hvor jeg står lidt af, ikke? Altså, men... Jeg kan lige så godt sige nu, vi kommer ikke til at hate på det, fordi igen, det er sgu ikke alle folk, der har råd til at gå apeshit. Men man arbejder med, hvad man har. Og her har man lavet en Opel Vectra C til sit eget. Jeg er ikke fan, men sådan er det. Der er mange andre biler, jeg heller ikke er fan af, som for eksempel en Porsche 911. Og det er jo igen en smagssag. Det her det er en officiel udfordring. Nu ved jeg, at du er ret glad for RCF højtalere, så ja, hvorfor ikke købe biler, der matcher dine højtalere? Værsgo, Lexus RCF. Ja. Yeah. Og der kan man jo sige, hvis ikke det kan være anderledes, så er det jo sådan, det må være. Det ser ikke helt gratis ud, vil jeg til gengæld sige. Speaking of. Ja, det er den forkerte. Ja, fordi det ikke er en R8. Nej, det er første generation TT, det der. Men det lyder sød. Jeg kommer altså altid til at synes, en E60'er, den er fucking fin. Den er han. Ja. Men det der, fordi, jo, bevares, det er en Mini Cooper. Ja, ja. Men når man så kigger, så er det en John Cooper Works. Så ved du. Så er det en han. Og så er det fedt, at ejeren hedder Miss _ JCW. Ja, og her har vi lige noget MR2 og
en T3'er, der også er fucking fed. Der sker lidt rundt omkring her. Og så tjek lige Mad Max'en herovre. Fy for en fucking skefuld mand. Den er kraftedermame vild, den her, mand. Mad Max style. Shout out. Og ludertrappen og... Altså, det er, at alt er fake. Altså, selvfølgelig lidt en skam, hvor man kan se her, at hængslerne selvfølgelig ikke er hængsler. Men det er... Altså, der er eddermame kælet for alle detaljer. Åh, for helvede. Hvor meget vi ved med, at havde det her været Danmark i går, så havde du skulle betale 89.000 ved autokonsol for at få godkendt, at det der det er gummi og ikke skarpt. Du kan ikke bare køre ned i en synshal, så han kan mærke, at det ikke er skarpt. Det skal der en fra autokonsol skal skrive et dokument på, at de ikke er skarpt, for at du kan få det syn. Det er jo ikke farligere, det er jo ikke farligere end et rollespilsvær, det der. Men fakta er, at i Danmark der er vi så stupid åndssvage, at det vil kræve, at en eller anden udførte et dokument på, at det der var gummi. Du kan ikke bare bede betjenten mærke på det. Det er ikke nok. Du skal have et autokonsol dokument, og det koster dig ca. 49.000. Thank you for noticing this notice. Your noticing of this notice has been noticed. Her holder nogle biler, hvor at man nok ville skulle have den helt store portemonnaie op, hvis du skulle købe dem på danske skiver. Altså, no brainer. BMW M4 Competition. M4 Competition. C63. Oh, ej. Hej. Gør det. Jaguaren. Fucking sindssygt. Lad os lige gå over. Jeg skal lige have Jaguaren herovre. Det er altså... Den er bare... Hjernedød, mand. Altså, jeg synes, min bil var lav. Det her er det helt sindssygt. XJS Shark Nose. Lad os lige give et skud ud til Shark Nose. Hej. This is fucking cool. Thank you. Really fucking cool. Og så højre styret og det hele. Would you like to tell something about the car? Would you like to know? Everything. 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 First of all, it's a Jaguar XJS. Yes, right. Shark Nose. No, Shark Nose is my old account. Ah, okay. Shark Nose depends to my ex-car. It was a BMW E24. Oh, oh fucking good. Yeah. Really, yeah. And I was not ready to switch my name yet. Yeah. Fair and square. How old is it? It's from 1991. Yeah. So, it seems older. Yeah, yeah, it is. Yeah. Yeah, right. Yeah, because the Jack was built from 1976 until 1995. Really? Yes, right. And there are three series, and this is the last one. Yeah, fucking yeah. Cool. Yeah. When you go, you know, to different car meets, yeah. do you meet anybody that hates you? No. No, because no. You know what I mean? Yeah. When you take something that's a fucking classic, yeah. And you do this, you slam it yeah. To the ground, wide yeah. Rims. Okay. Yeah, I know what you mean. I'm into the scene. The guys are building their cars as they want. Yeah, yeah. So with the air ride system and whatever. Yeah. I'm not at the classic meetings. Yeah. So if there are any classic, yeah, I've got comments on Instagram. Yeah, how yeah. Did you do that? Fucking rims, whatever. Yeah, yeah, yeah. Yeah, that's okay. But in person, never, never. Because this, I fucking love this. Yeah. This, we were over there and we were like, oh, we need to go check the Jaguar because yeah. Everybody, you know, builds it classic. Yeah. This is taking it, you know, to 2024. Yeah, right. Looks amazing. Thank you so much. Yeah. Where do you have to import things from UK to get like the suspensions? Yeah. Yes, it's hard, but that's okay. But yeah. You can import from UK. That's no problem. Yeah, yeah. But I mean, you're German. You live in Germany. Wouldn't it be much easier just to drive a BMW? Yes, but it's not as cool as this. Yes, fuck! I love you, man. This is what, yeah, this is okay. What I wanted to hear, because yeah. This is so, you know,
when we're from Denmark, so yep. Everything here is incredible, because in Denmark you can never buy cars like this because taxes. But here, you know, the M4 competition, the M3, it's like, oh, another one. Right. This makes you stand out, you know, really. So I get it. I totally get it. How large is the engine and how much power does it make? 4 liters. Yeah. It's six. Straight six. Yeah, straight six. Yeah. Right, and 222 PS. 222. Yeah. Okay. But it's a classic lady. It's just for cruising. It's for just for cruising. It's for cruising. It's not for racing. With these wide rims, you know. How wide are the wheels? 10.5 and 10. Okay. The Samsung Transformer. Yeah. Perfect. Well, fucking cool car, and you know, shout out to Shark Nose. Thank you so much. Really, really cool, man. Thank you for talking to us. Yeah. Jeg er så meget i chok over, at det her, det er en 90'er øs. Fordi som han selv siger, du ved, man kigger på den og tænker, at den er fra 70'erne. Men det er den overhovedet ikke. Den, som han siger, at modellen laves bare i sindssygt mange år. Så han har faktisk en af de aller sidste. Men hvor er det fedt, at han er gået fra at have en hardcore BMW, og så har han købt den her, fordi han er sådan, fuck det, jeg vil hellere have noget, der er anderledes. Jeg har en Golf'er derhjemme. Jo, en Golf 7 GTI og alt det der. Det er skide fedt, og den ser god ud, men der er bare en milliard af. Ja, altså, hvornår har du sidst set sådan en? Ja, og altså, det er det, jeg mener. Nok var nok, nu skal jeg have noget. Nu skal, jeg have, så du lægger mærke til mig. Peter er lige ved at invitere gæster til træf. Det er perfekt. Fokus er S'er. Det synes jeg er en fed bil. Skulle jeg i? Okay, fin BMW. Skulle jeg i hatchback-markedet, og det kan jeg lige så godt sige, skulle jeg indtage det der hatchback-marked, så blev det Ford Focus RS. Glem dit Golf, glem dit fucking, jeg tog Ford Focus RS'eren, den er så fed. Specielt i den der 09-10-11 årgang. Den er fed, mand. Hej. Det tror jeg, at vi godt kan sige tak for den her gang her i Tyskland. Hold nu kæft et træf, mand. Det tog ud af MFusen på os rent spontant, at vi lige her til morgen sagde, hvad fanden er der det her? Lad os køre herned. Det var edderbank med turen værd. Vi hæver mødet nu, fordi vi skal have tappet ind på nogle Pismax på vej hjem, så det passer lidt med, at vi kan nå Flækgård, hvis vi kører nu. Så selvfølgelig kører vi nu. Og folk begynder også sådan stille og roligt at dampe af. Jeg ved sgu ikke om...
Jeg tror ikke, der er noget race eller noget, men ja, folk damper i hvert fald videre, og det samme gør vi. Så tak, fordi I fulgte med på endnu en. Husk at subscribe til den her kanal. Hvis I har lyst, så lover vi meget mere af alt muligt fucking gøjlertræf og content og velgørenhed og Annika, der siger dumme ting. Og vi har masser af ting for lager. Masser. Så hæng på. Husk, kast noget fucking energi ud til vores sponsor. Og tusind tak for jer, og fordi I gider følge med. Cheers! Give me something.